Vi skal se Lille Per i biografen. Godtå. Bankede det på døren? Åbn døren. Nå, nu har vi brugt hele lørdagen på at slappe af. Vi var til ballet i formiddags, og det var svært her. Det var jo min lange senedag i går. Det betyder, at hun havde en rigtig lang dag i børnehaven. Og selvom hun kom i seng før kl. 6 i går, så resulterede det i en rigtig, rigtig dum. Rigtig dum ballet for hende. Men du kunne godt lige være til ballet i dag, er det ikke rigtigt? Så vi kørte hjem. Vi havde frokost med, ikke rigtigt, Zoe? Ja. Og så kørte vi hjem og sov til middag, efter vi havde set i fjernsyn. Og så har vi lige siddet og vågnet. Og nu skal vi hvad? Biografen. Hun har det svært. Så det er en lidt øvedag. Men nu tager vi os med. Vi skal lige på Rostov først, hvor vi også skal finde nogle sko til Zoe. Hun ønsker sig nogle blinkesko, er det ikke rigtigt? Hun er meget sur på hele lige nu. Ja. Ja. Hun må ikke holde dig i hånden. Det skal hun, ikke også? Ja. Vi skal ud, så vi kan finde nogle blinkesko til dig. Mm. Og vi skal også lige kigge på vinterstøvler til hende her. Ligesom Heli, det bliver nok ikke magen til. Men vi finder nogle blinkesko. Vi ser, om vi kan. Det er det, der er øvelsen i dag. Nej, det må du ikke. Ja. Nej, du må få nogle, når du vokser ud af dem der. Ja, det er svært. Når vi var lige i City Sport, der var vi ikke heldige med blinkesko, så nu går vi op i skoringen. Jeg havde bare håbet, at I kunne finde nogle lidt billige nogle, for det skal bare være nogle sjove sko. Men vi skal lige også prøve nogle vinterstøvler, derinde vi har købt. Holder du øje med, at den ikke lyser mere? Ja. Og vi har, hvordan er det, jeg lige har lært jer, at I skal trykke på elevatorknapperne? Sådan med knogen. Det er rigtigt. Du skal kigge, når den ikke lyser. Nu lyser den ikke. Så trykker du. Jeps. Og så sætter du dig op og venter i klapperen. Mega godt. Det må hun gerne. Det er sådan en dans, hun laver. Så har Zoe fået blinkesko. Hvad skal vi nu? Sæt dig ned. Hvad er det nu, far til fire strenge dreng hedder? Hvad hedder den lille dreng? Kan du huske det? Lillepær. Lillepær. Og hvad hedder de andre? Ole. Hvad hedder pigerne? Søs. Og Mia. Kunne I godt huske det? Og Grop. Far. Store far. Og hvad er det, hans elefant hedder? Bodil. Det er den, som Cornelius også har, ikke? Er I klar? Tror I, den er god? Det er noget med vikinger. Det bliver sejt. Var det en god film? Ja. Hvad var det bedste? Hvad var det sjoveste i filmen? Åh, du skal tænke. Heidi, hvad synes du? Jeg kan godt lide, at lille farsker burde leve i en kasse. Ja, det var sjovt, hva'? Hvad med dig, Zoe? Jeg har tænkt nu. Du har tænkt nu? Ja, jeg har nede bliver ven kom med. Ja, Lille Pers ven kom med? Ja. Var det Olivia? Ja. Hun er sød, ikke også? Hun var god. Hun var god til at hjælpe dem. Sejt. Hvad er det, du har fået på, Zoe? Ej, de nye blinkesko. Må jeg se dem? Ej, hvor er de fine. Var det lige dem, du gerne ville have? Det var de eneste, de havde i din størrelse, ikke også? Men de er simpelthen så seje. Det er Skechers. Viser dem lige inden, når det er lys. Prøv at løb frem igen. Ej, hvor er de seje, Zoe. Og Haley skal også lyse.
Ej, hvor er de seje, Hayley. Hayleys dine lyser i regnbuefarver, er det ikke rigtigt? Zoes lyser kun i 3 farver, tror jeg. Det var godt. Er de mega gode? Det var det heldigste. Hej. Hej. Trip, trap, træsko. Nå. Vi har været på Ros Torv, hvor vi var i biografen. Yeah. Og hvad har vi købt ud på Ros Torv? Sko. Du har fået... Hayley, kig her. Hayley, giv slip på Zoe. Du har fået hvad? Vinterstøvler. Og hvad har du fået? Jeg har en ny pinkesko. Pinkesko. Og hvem? Ja, de er lige der. Men vi har faktisk også modtaget nogle andre, fordi Zoe var nødt til at bestille nogle sko på nettet her forleden, som vi også lige har hentet. Så nu skal vi åbne alle 3 sko, vi har fået. Ja. Er I klar til det? Hvor fik vi den ene sko fra, der passer? Zoe, vil du vise det, eller Hayley, vil du vise dine vinterstøvler? Ja. Kan du pakke den med? Hvad er det for mig at se dem? Du har selv valgt dem, ikke også? Mhm. Ja. Og se ud. Der er de lyserøde. Og så er der sådan nogle snifnuk på. Ligesom Else, og det er derfor, jeg valgte dem. Nå, er det derfor, du valgte dem? Og ved du hvad? Ved du hvad, hvorfor jeg taget dem, Else? Mm-hmm. Det er, fordi jeg godt kunne lide dem. Du kan godt lide dem, ja. De er også blå, og det kan du godt lide, ikke også? Mm-hmm. Ja. De er fine. Dem og har du valgt. Med, det er fordi, at og de er mega bløde, hva'? Ja, det prøv at se, om du selv kan tage dem på. Det okay. Vil jeg gerne se. Og Zoe, du vil jo gerne have blinkesko. Yeah. Men problemet var lidt, at der var ikke nogen i din størrelse. Nej. Og de eneste sko, der var, det var de her Skechers. Man skal tænde og slukke, men så kan de altså blinke i forskellige farver. Men hvorfor er det den der? Og heldigvis er Zoe glad for dem. Hvorfor har den der? Det ved jeg ikke. Det er bare et mærke. Og dine hedder... Ricosta. Ej, hvor er det flot. Din hedder Ricosta. Kan du slukke den igen, så? Det hedder Zoe. Skechers. Det er Skechers. Og så har Zoe også fået nogle rigtige sko. Prøv lige at se. De hedder David. Eller David. Der skal vi putte snørebånd i. Hvad synes du om dem, Zoe? Gode. Er de ikke fine? Jeg vil gerne bruge dig på. Du må godt prøve at tage på, om vi skal have puttet snørebånd i. Prøv at se, vi spænder lige snørebåndene op, så. Sådan der. Ej. Så kan vi lige... Prøv at tage den der på. Jeg kan ikke få den ud. Nej. Og sådan der. Hvad synes du om den, Hayley? Godt. Jeg skal lige tage den anden på. Hvad synes du om den der, Zoe? God. Den er god. Skal vi åbne dem her før, så ser jeg, hvad det er. Skal vi bare snøre bånd i dine? Prøv at stille dig op, så. Er de gode at gå i? Ja. Passer de? Ja. Prøv at komme her, Molly Mac. Prøv at stikke store stående op. Prøv at gøre sådan der med store tårn. Jeg ved det altså ikke. Jeg synes ikke, det er fordi, der er så meget plads i dem. Men det er fordi, det er din blinkesko, ikke også? Mm-hmm. Jamen, det tager vi af bagefter. Vi skal tage snørbånd i. Ja, vi skal snørbånd i, ikke? Jeg kan prøve at putte snørbånd i. Skal det? Så dem af igen. Snørbånd i de her David-sko. Kan du lide dem, Zoe? Ja, er de gode at gå med? Ja, noget. Vi har også puttet indlæggene ind i, ikke? Og Hayley, ja, de knirker lige. Og Hayley, du har dine nye vinterstøvler på. Ja, du har din blinkesko på, ikke? Eller du har din blinkesko der. Det er seje, hva'? Du har masser af blinkesko. Du har bare ikke blinkesko på lige nu. Må se dig, så jeg prøver selv der. Nå, er de gode? Ja! Er det nogle gode sko? Godt. Åh, er det svært med sko til børn. Du står på ét ben. Jeg har næsten givet 2.000 kroner for de her 3 par sko. Mor har fået ikke nogen nye sko. Men Jo, dig har nye sko. Men det er jo nødvendigt.
Og du bruger samme størrelse som sidste år? Ja. Det er fjollet? Ja. Det er fjollet. Haley, hun er gået op en størrelse, men du bruger stadig samme størrelse som sidste år. Ja. Så du kan bruge dine vinterstøvler fra sidste år, ikke? Ja. Det er meget sejt. Men Haley skulle have nye. Så jeg tror faktisk, for Haley's har vi... Haley's har vi her, og hun har faktisk slet ikke havde dem på sidste år. Hvis man kigger på dem her, de er sprithamrende nye, hendes vinterstøvler fra sidste år. Så jeg tror altså, vi sælger dem her. De var mega, jeg synes, de er mega fede. Men de kan ikke passe dem. Tænker, dem her kan et andet barn altså godt få brug af, gavn af. De er mega. Men du kan ikke passe dem. De er for små til Haley, og du er større fødder. Haley bruger 27, du bruger 28. Hej, jeg er her. Nu må vi se, om du tager et ryg. Hvis du tager et ryg, for jeg tror altså ikke, du kan blive ved med at passe de samme sko. Men nu bruger vi samme størrelse som sidste år. Nu skal vi i bad. Nej. Kan du sige tak, fordi I så med at give os et mic? Hej, hej. Tak, fordi I så med. Giv os et. Og abonner også lige på kanalen. Jeg tror lige, jeg siger det lidt mere entusiastisk her. Hvem har vi fundet? Vi har fundet Runderie. Vi er på spejdertur og har gået så mange kilometer for at finde Runderie. Det lykkedes. Det var sejt, Zoe. Hej, Runderie. Maja kan jeg gøre. Kan du ikke huske, hun hedder Runderie? Nej, ikke. Maja kan jeg gøre. Hej, Zoe. Laver du fiskesnæring? Skidt pyt. Fisken er ligeglad med, om den er død eller ej. Ikke? Regnorm? Den er sej. Kommer du ikke med hen til os andre? Nå. Hvad har du fundet, Haley? Hvor er du henne? Må jeg se? Kom herhen til mig. Det er gummi. Gummi? Det skal smides ud, ja. Ja, det er gummi. Har det været en god tur, Haley? Ja. Tak fordi du så med på videoen. Jeg ved ikke, om I kunne lide det. Jeg kunne ikke rigtig tage med ind i biografen, men vi havde en super tur ind i biografen. Filmen er mega sjov. Så hvis du kan lide Far til 4, så gå ind og se den, for den er mega sjov. Og så var vi ude, og det var sådan en lyserød lørdag eller lyserød weekend, så der var mega mange mennesker. Men vi fik også begge sko her, fik jeg med 20%, så det er jo selvfølgelig værd at tage med. Men tak fordi I så med. Husk at give et like og abonner også lige på kanalen. Vi ses næste gang. Farvel sko på. Jeg elsker dig. Super sok. Nu skal vi i bad. Klokken er 8:30. Den 7:07. Vi skal i bad.